Kan du fortælle mig historien om, hvorfor der er en alligator, der er blevet fanget på øen? Det er fordi alligatoren, de svømmede rundt nede i vandet, så de 3 fisk. Så følte den ældste fiskene op af vandfaldet, og så svømmede de lige pludselig væk. Så prøvede den at komme op af vandfaldet for at se, hvor de var, og så kom den lige pludselig til at svømme ned i lavaen. Den skyndte sig at gå op på noget træstang i lavaen, så den ikke døde. Og så har jeg forlænget det, så den bliver ved med at gøre det. Så den gør bare det der hele tiden? Det Det er det, du har fået den til indtil videre. Må jeg se, hvad har du gjort heroppe? jeg har rykket, jeg har sat, ligesom der står deroppe, bare ikke den. Jeg har i stedet for sat ind i der videotegn, så den bare begynder, hvis man trykker der. Ja. Så det er det, jeg har gjort.